Godmorgen. Det er fredag efter Kristi Himmelfart. Og klokken er lige godt 9. Solen skinner. Det er helt vidunderligt vejr. Lunt og lækkert. Lige sådan, som jeg godt kan lide sommeren nu. Og I er endt her ved min strikkestol, hvor jeg sidder og nyder livet. Og drikke kaffe, og har frygtelig dårlig samvittighed over, at jeg ikke har vist mig i meget lang tid. Jeg har faktisk sprunget en hel måned over. Og det er jo ikke, fordi man ikke har haft tid. Alt er godt her. Vi har været meget alene. Min mand er stoppet, og måske er det det med arbejde. Han har haft meget travlt med sit arbejde og er her. I midten af april, der stoppede han. Og måske synes jeg, det er lidt svært at podcaste, når han også er i huset. Jeg tror nok, jeg er lidt for selvbevidst. Jeg ved jo godt, han kigger på det en gang imellem, når jeg er færdig. Men ja, sådan er jeg. men jeg er tilbage, og jeg glæder mig til at få gang i det her. Det er ikke, fordi jeg har strikket ret meget. Jeg har faktisk været ualmindelig lidt strikkende. Jeg ved ikke lige, hvad der er sket, men jeg tror ikke, jeg har oplevet ikke at have lyst til at strikke tidligere. Men sådan har det altså været. Men, ja, vi må vist hellere til det. Velkommen til jer alle sammen. Jeg synes, det er fantastisk, det der sker lige for øjeblikket, at der er kommet så mange nye, spændende danske podcasts. Med unge strikkere, og det er en fornøjelse, synes jeg, og smadrer inspirerende, og jeg er rigtig glad for det. Men jeg har det også en lille smule, sådan som Henriette fra Strikker Slud har snakket om, at det... Det er måske også sådan lidt, så tænker jeg, hvad er der egentlig lige brug for det her? Men altså, jeg synes jo, jeg kan byde ind med noget andet. Jeg har noget alder og noget erfaring, og jeg har masser af strikkeerfaring, og masser af erfaring på alle mulige andre tekstilområder. Og jeg synes, det er så hyggeligt at have den kontakt med jer, og derfor så har jeg jo tænkt, at nej, jeg kører videre. Så må vi jo fordele os, som vi kan, fordi der er ingen, der har tid til at se det hele. Men I, der er, vil jeg i hvert fald sige velkommen til. Og så vil jeg straks vise, hvad jeg har på her. Jeg er jo trods alt blevet færdig med noget. Det her, det er sådan en bluse. Det er en love note fra Tinkan Knits, som andre mennesker strikker på en uge, og jeg har brugt mange måneder på at blive færdig. Jeg har strikket lange ærmer på den. Den er ikke cropped, og den er heller ikke særlig boxy. Men den sidder rigtig godt, synes jeg. Den er sådan løs og let. Jeg kan ikke rigtig rejse mig op for alt det her stavær, jeg har. Men på Instagram, der har jeg i hvert fald kunne se den i hele figur. Så jeg er rigtig godt tilfreds med den, og den er ikke overvarm. Selvom der er silkmohair i den, og så er der en tråd silkblom fino, som er et udgået garn, som jeg købte en helt posefuld af, så jeg har rigeligt. Af det her, så jeg har masser endnu. Der gik ikke så meget tid, som jeg egentlig havde forventet. Men den er færdig. Og jeg har i øvrigt også strikket temmelig meget vendepinde her, fordi jeg har altid haft en hals, der sidder ret langt fremme. Og det vil sige, at alting har det med at kravle op, og det synes jeg er rigtig ubehageligt. Så jeg har altid skulle give ekstra vendepinde. Og med alderen, der har jeg også begyndt at få en lille smule sådan
tantepukkel, det er ikke meget, men det er nok til, at det ligesom forstærker det. Så det er nødvendigt altid at lave vendepinde for mig. Jeg kan ikke have de her ting, der bare er lige over. Men jeg er super glad for den. Så jo, en ting er blevet færdig. Og så har jeg faktisk i samme forbindelse, vil jeg sige som det her, så er jeg i gang med at rette op på en restetrøje, som jeg er helt vildt glad for. Det kan godt være, at jeg skal skubbe jer lidt væk. Jo, I rykker lige, I kører lige i baglæns her, for så kan jeg nok bedre vise det. Denne her dejlige restetrøje har jeg strikket for nogle år siden. Men den havde et problem i raglanden til mig. Jeg kan jo ikke se den raglanden. Der. At den var simpelthen for kort. Ja, så den sad for tæt under armen. Og det, når jeg har det varmt i forvejen, så synes jeg, det var frygteligt irriterende. Så jeg pillede bærestykket op, og så har jeg strikket raglanden med noget mere luft. Og er nu kommet herop. Jeg har også givet den en masse ekstra vendepinde. Og nu er jeg gået i gang med ribkanten. Så nu er jeg snart færdig, og så håber jeg, at jeg kommer til at bruge den lidt mere. Jeg er... Og der er... Ej, det kan man se. Der er glimmer i. Der er glimmer i. Så jeg er rigtig glad for den her også. Og jeg elsker farverne. Det her grønne og blå. Det er jo fantastisk. Den er strikket med en tråd, sådan noget gråsilke, hedder det vist, som jeg har købt hos en væver. Sådan en ret tyk tråd i en skøn, mørk turkis med et rigtig lækkert spil. Og så er den strikket med alle mulige rester. Det har jeg stående her. Sådan. Der er noget silke mohair, og der er alt muligt strømpegarn og super soft og garn, jeg ikke aner hvad er. Ups. Små bitte nøgler af alt muligt. Og jeg tænkte jo, den spiser en masse af mine rester, men ærligt talt, jeg kan ikke se, det svinder. Så der er rester til mange, mange flere af de her resteprojekter. Jeg er fristet af Lærke Bakkers, men jeg har besluttet, at jeg skal ikke slå mere op nu, fordi jeg har rigeligt i gang. En anden ting, jeg har haft liggende siden sidste år, sidste sommer, det er den her. Og den har I jo set før, hvis I har set mine tidligere afsnit. Det er denne her lufthul. Nu nærmer det sig, at jeg skal til ærmerne. Og den skal ikke have lange ærmer, tror jeg. De skal højst være 3/4. Men den glæder jeg mig så meget til at få færdig. Det er en... jeg har meldt mig til By Bastrups Maries sommer strikkekæde i håb om, at jeg får den gjort færdig. Lige at vise her. Den er strikket i en tråd burettesilke og en tråd hør fra Karno. Jeg tror, det er den, der hedder linje. Men ja, jeg har vist det før. Og sådan en tråd burettesilke. Så den er lidt sej at strikke. Altså de her drejede omslag, omslag, der ligesom er snoet på en bestemt måde, som hun har i sin opskrift. De er altså lidt seje at komme igennem med det sådan lidt uelastisk garn. Ja. Hvad kan vi så vise jer? Jo, så har jeg lovet min svigerdatter at strikke en vest til hende. Det er ikke så tit, hun beder om noget strikket. Så det vil jeg selvfølgelig gerne. Og vi kiggede på veste, og hun faldt for Petit Knit, som så mange andre.
fordi hun er virkelig god til at finde det, der lige passer i tiden. En Stockholm slipover, så den er jeg også startet på. Og den er strikket i sådan en vasket supersoft i farven havre. Og en... lad os nu se. Ja, det er noget, jeg har klikket meget, meget længe også. Fra Vian. Og så strikker jeg den i en silkmohair fra Isager, som er... Ja, det er jo den her. Og den kender I godt. I farven 0. Så den har sådan en lidt kit farve, og jeg synes, det bliver en meget, meget lækker, som vi kalder havregrødsfarve. Både en lækker kvalitet, men også en meget lækker farve. Så den glæder hun sig til, at jeg får færdig, er jeg sikker på, og det gør jeg sådan set også. Men altså, der er frygtelig meget inspiration rundt omkring, og jeg strikkehyggede med nogen på via Facebook. Vi kan jo ikke rigtig ses i virkeligheden, så vi mødtes på Facebook, og så var der pludselig nogen, der snakkede om dogmetæppe. Ikke dogmetæppe, det bliver det måske. Men et dogmetæppe. Og så sagde jeg, hvad? Det har jeg ikke lige hørt om. Og der var altså noget, der var gået min næse forbi. For det er så Liselotte fra Garnudsalg og Ulla, som også kan findes i Garnudsalg en gang imellem, som var gået i gang med at strikke tæppe. Og det er lidt samme system, som Hanne fra Flammende Pinde har brugt til sine tæpper med at lave sådan nogle lange baner med striber, som bliver syet sammen. Det her, det består så af... Liselotte og Ulla, de strikker, det består af en tråd. Ups. Højlandsul. Og jeg har besluttet at bruge den her. Den har jeg en del af, og jeg har en del lilla, og jeg ved lige for øjeblikket, der er der ved at være lidt gang i lilla igen, kan jeg forstå. Og jeg havde temmelig meget liggende fra sidst. Lilla var moderne, så nu har jeg taget den her. Og så har jeg nogle forskellige rester i både noget af det gamle fra Garnudsalg, silkmohair her, og noget, jeg tror det hedder super kitmohair, hvor det ikke er silke, men hvor det er en eller anden kunstfiber tråd, der binder mohairen sammen. Så jeg har sådan forskellige farver, som jeg hellere vil bruge til tæppet end til beklædning. Så I kan se starten her. Nu har jeg altså, jeg startede, fordi jeg var helt ellevild, og så tænkte jeg, nej, nu stopper jeg. Stop, fordi jeg har altså nogle andre ting, der skal være færdige først. Og det er dem, jeg lige har vist jer. Så nu holder den lige en lille pause. Men det bliver dejligt. Det er sådan et, jeg kan sidde og strikke. De der baner, de er til at have med at gøre alle vegne. Ja, det var strikketøjerne, jeg har gang i. Men så har jeg jo også meldt mig på Charlottes sjælskursus. Det her. Jeg har lavet sådan en mappe. Nu står der to, men altså. Med hendes bootcamp, hvor jeg gemmer alle mine... hvor jeg så sætter prøver ind og kompendie og sådan noget. Men jeg kan lige vise jer, fordi det handler jo om sjaler, skønne sjaler, og vi har jo strikket sådan helt almindelig trekantsjal, små babysjaler, som vi kalder det, eller Charlotte kalder det, og sådan en skæv trekant. Den her er lavet med vendepinde. Nu ser I vrangsiden.
Den er glatstrikket. Jeg skal lige have lyset rigtigt på. Og så har vi haft gang i de runde og halvmåneformer og sådan noget. Det her, det er så en... Ej, I får bagsiden hele tiden. Det er et pisjal, hvor man hele tiden fordobler. Efter at have strikket to omgange glat, så strikker man udtagninger på hver anden pind, så strikker man fire omgange glat, så strikker man udtagninger på hver anden pind, så strikker man otte udtagninger på hver anden pind, osv. osv. Det er Elisabeth Zimmermann, der har fundet på den her metode til at lave en cirkel. Det er jo sådan matematisk. Så har vi lavet forskellige vimpler med udtagninger det ene og det andet sted, og indtagninger og sådan noget, som giver forskellige sæsoner. Og lige nu, den her uge, der er vi i gang med kanter og dekoration på sjaler. De her, de er ikke blokket, så de er lidt... Her er sådan en mønsterbord, man kan strikke inde i sjalet. Og her er en mønsterbord, man kan strikke lukke af med, altså bruge som aflukning, så strikker man kanten på samtidig med, at man får lukket af for sjalet. Og dem har vi flere forskellige, og i øvrigt har vi også arbejdet med iCord-kanter. Nu kan jeg lige prøve at se, om jeg kan finde en og vise jer. Jeg synes, det er de forkerte, jeg har gang i her. Nå, der. Det er fordi, de var på bagsiden. Jeg har lavet en lidt ubehjælpsom udgave her af en snoet iCord-kant, der heller ikke er blokket endnu. Med to farver, og den er jo også rigtig fin. Så det er, og bobler og pikorer, og der er masser af sjove ting, vi lærer, så det her skal jo også passes. Vi får nye opgaver hver uge, og men altså, jeg tror, at det her sjalskursus, det satte ligesom gang i hele strikkeriet igen, så derfor så strikker jeg alt for meget. Jeg har lavet en lille gennemgang af mit værelse her, fordi jeg er jo så privilegeret, at jeg har et dejligt stort værelse, hvor jeg har plads til alle de ting, jeg beskæftiger mig med. Og det er jo stort set alt sammen noget, der har med garn og tråd og sådan noget at gøre, for jeg er meget vild med tekstil. Den sætter jeg ind, men og jeg har faktisk også lovet jer en lagertur, og det ved jeg ikke rigtig, om jeg kan nå det den her gang, men så får I den næste gang, så skal jeg nok kigge igennem det. Og så snakkede jeg før om, at der var kommet alle de her nye dejlige strikkepodcaster, og de inspirerer jo også, og de har inspireret mig til lidt køb. Her sidder vi jo hjemme, og vi skal støtte de små. Og der er mange gode forklaringer på, hvorfor vi køber garn. Men nu kan jeg starte fra en ende af. Og jeg kan ikke huske, hvem det var. Måske var det Broom Road, der snakkede om Loops of Liberty. Jeg kan ikke helt huske det. Men... Der var jo tilbud, og jeg kan ikke stå for tilbud. Jeg er ikke så god til at købe dyre garner. Der er jeg et eller andet. Jeg kalder mig sparsommelig, andre vil nok sige, at jeg var nær. Men altså, jeg er lidt den gamle skole. Jeg er opdraget med at bruge hver en stump. Det er også det, jeg gemmer alt. Og så har jeg alligevel fået det der med at blive fristet. Det tror jeg ligger til. Ja, vi har fået mange penge i samfundet, så forbruget stiger og stiger. Men jeg prøver at lade være at bruge alt for meget, og jeg
vil helst ikke bruge alt for mange penge på garn. Min mand prøver at presse mig, fordi han synes, jeg er... at jeg aldrig køber rigtigt. Det er jeg helt vild med, fordi jeg synes, det er for dyrt. Så nu er jeg blevet meget bedre til det, vil jeg sige. Men Loops og Flipperty havde tilbud på noget garn, og jeg købte det, der hedder Mere Nu 400. Der har jeg købt 4 nøgler i denne her skønne, skønne farve. Og jeg aner ikke, hvad jeg skal bruge det til, men jeg har i hvert fald købt nok til, at der kan være et eller andet. Jeg er så vild med den her med rødbrune. Og hvis jeg får sat den sammen, jeg fandt så et bund, som jeg tænkte kunne gå sammen med, som tager den lidt over i en mere, lidt mere kølig retning. Så jeg har et bund af det her, og 4 bunder af det, og jeg har jo tænkt svejk og... Ja, nu må vi se. Nu må vi se. Men der er i hvert fald rigtig lækkert garn her at tage hul på. Så gik der ikke ret lang tid. Så var der mange, der snakkede om frydefuld, og der var også noget tilbud på noget. Det er... Der købte jeg så også en del. Jeg købte også 4 bunder af denne her. Det er det, der hedder Woolly Sock, så det er meget mere, det er ikke nær så blødt som det andet, men jeg synes, farven er super fin. Og jeg købte også denne her. Med de her grønne. Varme grønne og rosa. Ja, så der er også garn i læsevis. Men det er jo lidt over, at man har sådan noget skønt garn at kunne nusse og gå og glæde sig til at få garn i. Det sidste, det er en af mine yndlingsfarver. Det er Ida, der har Lilla Pyk. Jeg er meget vild med hendes farveunivers, og jeg tror hende og Cleo garn og Kaos garn. Det er en helt anden boldgade med hendes neonfarver, men de er fantastiske. Det er måske dem, jeg holder allermest af, fordi jeg passer godt til deres farvevalg. Men Ola Pyk, denne her, der hedder Sea Glass, og det passer jo fantastisk til mig, som elsker glas, jeg finder på stranden. Og det er købt hos Knit We Do, hos Birgitte, hvor der var rabat, fordi jeg var med i Charlottes bootcamp, og hun havde lige 3 af de her tilbage. Så dem har jeg købt. Og det er... Dem glæder mig til. Det er 100% superwash merino. Jeg er... Ja. Og det her, det er jo superwash alt sammen. Og det er i virkeligheden ikke noget, der passer mig specielt godt. Men... Farverne bliver så fantastiske, og jeg ved, at der er stor forskel på superårsbehandlinger. Altså Ida ved jeg i hvert fald, at hun tænker sig vældig godt om med sit garnindkøb. Så det her, det er... Ja, det er så godt. Så nu har jeg pludselig en masse meget lækkert garn i mit hus. Ja, men jeg tror, jeg vil stoppe for det for nu, og så vil jeg lige sætte ind her, så I kan se lidt af mit... Eller I kan få lov at se, hvad det er for et rum, jeg sidder i, når jeg sidder her. Ja, men I kan jo som sædvanligt finde mig rundt omkring på de sociale medier. Ravelry, Instagram. Ikke ret meget på Facebook. Det bruger jeg utrolig lidt. Men det var dejligt.
at være på igen, og jeg regner med at være her igen om en måneds tid, og så tror jeg, at vi tager et dybt jordkimanddyk ned i garntanken. Kan I nu have det rigtig godt? Hej så længe. I får lige en guided tur på mit lille værksted, kontor. Vi kan starte her. Her står alle mine strikkebøger. Og løsopskrifter i mapperne. Og så er der sådan lidt forskellige sygrej og og mapper hernede med udklip og ovenpå. Der står der mit et projekt her. Mappen til den bootcamp, jeg er i gang med hos Charlotte. Og den der kurv, den er vist også noget strikkerelateret i. Mit skrivebord, som er et gammelt møbel fra, jeg har fra min mor, som er lavet af en lokal snedker i Glumsø. Det er ikke den store snedkerkunst, det er pilskævt mange steder, og men jeg elsker simpelthen det her. Jeg har siddet og lavet lektier ved det, da jeg var barn. Så det har sådan set fulgt mig hele livet, og det er jeg rigtig glad for. Med min opslagstavle med lidt forskelligt. Ja, jeg er akvarelmalet også på et tidspunkt, som man kan se her. Det var det et hus, jeg havde i Sverige. Det får jeg så ikke gjort mere. Det er en billede, min mor har lavet. Og den der fine en har hun også lavet. Det er... Ja, det kan jeg huske, for jeg var barn, at hun fyldte gips i underkopper. Og når det så var færdigt, så dækkede hun under, altså den side, der har vendt nedad, den dækkede hun med tusch. Og så har hun skrabet det her mønster i. Det var meget skæg. Og her har jeg min lille bord. Der er lidt... Min strikkepinde hernede i min mappe, og der er vist nok lidt projekt også, og lidt forskelligt. Og strikkegrej i de gamle træ, skrin og krukken. Og her er min strikkestol med god belysning. Jeg har også en sådan en dagslyslampe og en lup, når det er rigtig mørkt. Vinter. Herovre, der er en billede, min mor har lavet. Det var der også på opslagstavlen i øvrigt. En plakat, jeg har fået af min meget søde kollega. Sikker Hansen. Og her kan I se, at jeg kan kigge ud i min have. Lige nu er der ikke så kønt derude med plastik og sådan noget. Men det er en dejlig udsigt. Og lige nu er der blåmejseunger, der hopper rundt lige uden for vinduerne. Det er så hyggeligt. Garnvinden, min søde får fra Sverige. Så noget husflidsnået, og det er bamseskålen også. Et af de igangværende projekter. Jeg har de projekter, der ikke rigtig er så meget gang i lige nu. Papir. Og hernede står to kasser med bøger, som jeg skal have sat til salg. Og jeg kan ikke tage mig sammen, for jeg synes, det er specielt sjovt. Så har jeg reoler. Jeg har flere projekter, som jeg da strikker på lidt på skift. Min væv
og min rock, min garnhaspe. Og her er jeg i gang med at væve viskestykker. Jeg har ikke vævet længe, så der sker ikke så vildt meget. Og noget mere væve halløj. Så har jeg et billede, min datter malede for mange år siden. Og en reol med håndarbejdsbøger. Det har været noget spindegrej, en skål jeg har lavet i løbbinden. Ja. Og hvis jeg skulle få lyst til at lave noget motion, så har jeg en bold. Jeg bruger den mest til at flytte rundt på. Jeg har et garn i en kurv, og ja, masser af ting. Så har jeg min, en del af mit garnlager, der står her. Og så er jeg er lidt at være nostalgisk over. Det var det værksted, hvor jeg uddannede mig som svend, hævning. Og så er det her store skab, som er fyldt med alt skrins grej til alle mine mærkelige interesser. Det her, det er plantefarvning. Hernede er der løbbinding. Alle mulige stofrester, garnrester. Ja. Jeg over på den anden side, der har jeg også garn. Det snakker vi mere om. Der er lige store skuffer. Det er simpelthen både stort og dybt. Der har jeg virkelig mange kompetenter. Heroppe ligger der et par billedvæve, som også venter på kærlighed engang. Men skabet ser vi nærmere på et andet tidspunkt.